Så er vi ved at være klar til et udspring. Udspring her, det kører vi lidt i 3 serier. Vi varmer først op fra 1'eren, 3'eren, 5'eren og 7'eren. Derefter kører vi en lille serie fra 7'eren med strøm. Så kører vi en større serie fra 10'eren. Det er sådan, at i dag er det jo et pragtfuldt vejr, og det har vi ikke haft så mange af i år, men vi er ved at komme i gang, og der er mange, der skal prøve forskellige ting. Så I vil se lidt af hvert. Det kan godt ske, ikke alting er pudset helt af, men de tør, de vil, de våger, de gør det. Vi glæder os. Værsgo. Vi skal klare op på 7'eren. Yes, kom væk derfra. Yes. Vester, kom væk derfra. Ikke den kant der. Ja, værsgo Magnus, kør på. Han står bare op, og så falder han, så håber han kommer ned. Helt roligt, kom. Efter går. Kom, roligt, roligt. Vi ser Magnus i 2,5. De falder samtidig. Det var godt, Jacob. Yes. Ja. Nå, her var en god mor i stedet for. Yes. Men hun falder bare ned.
Murer, men de er ret bredskuldrede, så der er lidt problemer. Ja. Kom fint. Hey. Skal være klar. Så ser vi Bie i en håndstand, og så laver han 2,5 baglænder, der skal trække. Nå, så nøjes vi med halvanden Bie derhjemme. Er det rigtigt, de mor jeg har også i dag? Kom, ja. Roligt. Roligt træk. Ja. Der kan være mere end 3. Det kan da ikke passe. Nej, der må ikke springe den vej. 0. Det går ikke. Yes. Er I på plads? Har I dreje? Er det klar? I styrer det selv. Værsgo. Pas så, Signe.